Yay. Cry Love med John Hi-Hat. Den evig gyldige klassiker, han er så fed. Ham skal vi spille nu. Og vi tager lige på guitar. Selvom det er bas, vi skal lære. Men det er bare de fire nederste dybe strenge her. Det er det samme som på en bas. Og jeg gider ikke finde en bas frem. Den er en dejlig sang at spille, fordi at det er det samme, der kører hele vejen igennem. Vers og omkvæd er det samme. Juhu, så er der ikke så meget at huske på. Og tilmeldt så er det ikke så svært, det du kan spille. Så det er jo fedt. Nu lærer vi at spille det her, hvor det er i original tonarten, så du kan øve det sammen med pladen. Men jeg vil sige, at der er en ret god sandsynlighed for, at vi kommer til at transponere det, når vi skal spille det sammen med sangerinderne, fordi at de er jo ikke dybe mandestemmer. Så husk på, det kan godt være, at selvom du spiller det her nu, kan det godt være, at du skal rykke op og spille et andet sted. Men det er den samme figur, du stadig skal spille, så det burde også være muligt. Men jeg tror, det er lidt at få dig øve det sammen med pladen. Noget andet, der er sjovt ved Cry Love, det er, at den går i 3/4. Normalt så går, eller ikke normalt, men mange af de sange, alle de andre sange, vi spiller i hvert fald, de går i 4/4. Så nu prøver jeg lidt til hen over den, så vil I høre det. Så 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Så man kan tælle 3 hen over den, i stedet for 4, som man normalt tæller. Det er godt nok at vide. Det vi skal spille, det er en figur og tonerne, vi skal spille. Vi starter her på C, 3. bånd A-strengen. Der laver vi sådan en lille... 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det gør det kun en gang, men det er i hvert fald den figur, vi laver. Så siger den 1, 2, 3, 1. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Så her, tredje bånd, A-strengen. Så en enkelt gang ned på tredje bånd på E-strengen, der ligger et G. Og så på femte bånd på E-strengen. Så. Jeps. Den sidste tone, det er hernede. Første bånd på E-strengen, et F. F. Det skal den kun lige ned og røre ved, inden den skal tilbage på C og starte forfra. Så det bliver... sammen med John. John! Skru lidt op for ham. Nu kan vi godt spille med en finger, men det kunne være fedt, hvis du kunne spille med to fingre, så det bliver... Så når du kommer op til A'et her, så kan du tage dem med de her fingre. Og så pegefingeren igen hernede på F'et. Og så C. Så kan hånden nemlig sådan holde den samme position, når den skifter mellem de to. Og så kan man også bedre komme til at holde de lange toner her, helt ind til de korte, så det bliver lang, kort, lang.
ligesom et hjørne. Vi ses på torsdag.